Video 24, kapitel 7. Jeg maler huset med ren sort farve. Den sorte repræsenterer baggrundsfarven af huset. Jeg bliver taget hvidt, indtil jeg maler sten. Huset er lavet af træstammer og træer. Jeg maler åen ved siden af huset med sort farve. På grund af perspektiv bliver åen bredere foran huset. Dette er baggrunden farven på bunden af åen. Det giver også mulighed for mig til at bruge den sorte maling, før det tørrer. Denne lektion fortsætter i del 8.